Hej Robert, her får du lige en kort video fra, hvor vi lige opsummerer lektionen, som vi havde i eftermiddags. På billedet til venstre, det var før billedet, der snakkede vi om, for det første snakkede vi om, at dine hænder var for langt, eller var for tæt inde på midten af kroppen, når du stillede dig op. Det vil sige, at der var ikke nok læn i skaftet mod venstre. Snakker om, at blandt andet så er det det, der hjælper dig med at draw boldene. At du stiller op med et skaft, der længer lidt mere mod venstre, sådan, så du kan svinge en lille smule mere ned og en lille smule mere ud på bolden. Det tror jeg er den nemme ting at træne på. Og det sagde du også selv, det var noget nemmere. Det var noget, du kunne gøre allerede med det samme. Det næste, vi snakkede om, det kommer nok til at tage lidt længere tid. Men jeg tror, du allerede fik principperne af det. Hvis vi kigger på billedet til venstre, så vil vi lægge mærke til, hvordan din højre albue, den gennem hele nedsvinget, der er den faktisk synlig. Det vil sige, at din højre arm er sådan, presser på oven på skaftet. Den er for langt væk fra kroppen af, og den begynder at strække for tidligt. Det gør, at køllen bliver udløst for tidligt, og når du så rammer bolden her, så rammer du den faktisk lidt med, skal vi sige, med hænderne bag ved bolden. Det gør for det første, at din bolde launcher for højt. Derfor du har lidt svært ved at spille i vind, især modvind. Og det gør også, at din bolde vil have en rimelig stor tendens til at cutte, da de skruer mod højre. Og så i ny og næ, så slår du det her slag, som du ikke kan døje, som er højt og kortere til højre. Men det kommer faktisk af det her lille stykke, vi har her. Hvis vi sammenligner tingene med billedet til højre, der snakkede vi om, at når du svingede, når du starter dit nedsving, så skal du føle, at dine hænder de bliver ved med at hængsle, som det første. Udover det, så skal du føle, at din albuer de begynder at presse sig sammen, når du flytter din højre albue ind foran navlen i dit nedsving. Vi kan se her. Allerede hvis vi måler her på, hvor omkring der venstre arm er vandret, ser vi en tydelig forskel på billedet til venstre, der kan vi se meget mere højre arm. Jeg kunne godt tænke mig på billedet til højre. Det kunne godt blive endnu bedre. Det vil sige, vi kunne godt få albuen endnu tættere ind til kroppen. Men jeg synes allerede, der er en markant ændring. Og når vi tager, når skaftet er vandret i nedsvinget, der kan vi også se til højre, hvor meget mere ind foran kroppen hænderne er kommet. De kan så også komme endnu længere frem. Vi kigger på højre albue. Den skal gerne helt ind faktisk og røre kroppen. Det er den tættere på billedet til højre, men den er stadigvæk, den mangler lidt endnu. Så kommer ned her, hvor du rammer, kigger på impact, så begynder vi faktisk at komme derhen af. Det kunne stadigvæk godt blive lidt nyk bedre, men det er et absolut på rette vej. Hvis nu vi skulle prøve at finde en eller anden model, hvor man tænker, at det her det ville være godt at efterligne, så brugte vi, lad os se her en gang, så brugte vi faktisk det her billede af Grant Wade. Jeg vil sige, det første, jeg vil lægge mærke til, tegner vi lige hans center her. Og så sætter vi streg op her for skaftet, så drawen er bygget ind. Så vil jeg lægge mærke til, jeg vil især lægge mærke til, når han starter sit nedsving, hvordan den her højre albue, den forsvinder. Og så vil jeg også lægge mærke til, når vi kommer her, hvor meget tættere på kroppen hans albue er, end din er. Den er stadigvæk, din har sluppet et lille nøk her, har den sluppet kroppen, og hans den er blevet herinde foran. Det er også derfor, når skaftet er vandret i hans nedsving, så har han hænderne endnu længere inde foran sit højre lår, end du har. Det hjælper ham med at få lidt mere læn i skaftet, hvilket får hans launch angle lidt lavere. Og derfor så kan han slå lidt længere. Så det vil være en god ting at kopiere. Det var i og for sig det for i dag. Jeg håber det her det giver mening. Du skriver eller ringer, hvis du har nogle spørgsmål. Klip på med det her. Lad os prøve at få det billede over til højre. Lad os prøve at se, om vi kan overdrive det. Hvor meget vi kan overdrive det, når vi træner. Sådan som vi kommer tilbage. Vi begynder at ligne ham over til venstre lidt mere. Det var det hele. Hej.